henholdsvis Adamsen og Kvistgaard, Brøndby og Daniel Vass i blot har sat tingene i gang her. Strikke en omstilling sammen. Olasov er lige ved at hive trøjen af Suzuki. Dagens dommer Aydin Uslu vinker. De to lige foran Adamsen, selvfølgelig også en del af det med at lukke det centrale område. Bischoff slipper den på det rigtige tidspunkt. Suzuki kan ikke holde den på banen. Ja, der var en af de der angrebsåbninger, som vi jo faktisk så ved det første. Så er der mulighederne for at søge det rum i hvert fald. Og nogle gange skal man jo gøre det sådan lidt gavmildt, ikke? For ham, der har bolden. Her mister Suzuki den, og så kan de stikke afsted. Mads Larsen kigger sig over venstre skulder, og der er ikke nogen med endnu. Og så ender han med at blive bremset. Svær bold for Kleiber, men han ender hos Suzuki. Clement Bischoff. Bischoff udfordrer og får skabt en god chance, mistænkt offside. Og den kommer også der. Stor offside, synes jeg, på Kvistgaard. Men ja, han irriterer sig ikke desto mindre over, han så ikke rammer målet. Målmanden og folkene foran ham, og det giver plads til Jeppe Andersen, der scorer for første gang i Silkeborg-trøjen. 1-0 efter 13 minutter. Et fantastisk godt ind. Og nu er det der skaber målet. Kvaliteten var der ikke noget galt med. Klog spiller. Ja, også. Han bliver brugt ikke ude af position. Han hører faktisk mere til nede på. Sonne går fejl af Mads Larsen. Han var ude med skade i nogen tid, men han gjorde comeback mod AGF senest. Her Suzuki igen, synes jeg. Suzuki tager fat i en nedfaldsbold. Kommer Kleiber på ydersiden til venstre for ham. God aflevering tilbage til Suzuki. Suzuki på tavlen igen for Brøndby. Han fik gjort en ende på en målkrise i sidste weekend, så nu scorer han igen og udligner i Silkeborg. Ja, det er et suverænt mål. Nu har vi været lidt efter ham. Og jeg synes også, han lige i denne her situation, egentlig det opbyggede spil, lidt for mange boldberøringer, efter min smag i hvert fald, men han gør det fornuftigt. Enten Kvistgaard og Adamsen et score. Ja, det er lovet. Men jeg siger, at fodboldkamp her, ikke? Altså med streg under fodbold. Her bliver Madsson sat. Målscorer Suzuki. Et mod netop Kvistgaard, der gør, hvad han kan for. Gentrækker de spillet ind centralt, som du siger. Det er der, de skaber langt det meste af deres chancer. Det der bliver opsnappet. Bischoff. Suzuki. Ja, Suzuki. Lidt presset bold. Adamsen gør sig fri. Under Suzuki uden bold. Pelle Madsson. Viborg slog FC Nordsjælland i fredags. Højdepunkt og mål fra det hele i onside. Det overhalede de østjyske rivaler fra AGF i tabellen i den her omgang. Store målfarlige angriber. Og Rajovic, der er lånt i Watford for hele den her sæson. Pres dem. Da Thelander blev spurgt til sin form efter kampen. De kan dårligt komme til Suzukis hjørnespark. Bærestad Lauritsen, der er Kvistgaarden. Den har været ude. Men det ender 1-1 efter de første 45 minutter. Vi har ikke set de to topscorer score, men så har andre jo fået nu som lejesvind fra det engelske. Han har scoret masser af mål. Bare interesseret også har en mulighed for følge, ikke? Nogle gange skal nævne anden division, ikke? Det skal vi. Og vi kan ikke tale om anden division i dag, uden at tale om de to spillere. Suzuki, målscoreren for Brøndby i første halvleg. God mulighed. 4-4 på den sidste linje. Sebolonsen slipper den til Suzuki. Og den står godt. Sebolonsen hjælper med en erobring, får den tilbage fra Suzuki. Kvistgaarden lader den køre. Ender med at få et hjørnespark. Så han burde være varm. Suzukis indlæg ind mod forreste. En god aflevering. Sonne ind mod Tony Adamsen! Og topscoreren sætter det hele ind i øjeblikket. Tony Adamsen er uhyggelig varm. Superligaens
også være lidt bitterhed hos i hvert fald Brøndby's fans, for der gik kun 1 minut og 4 sekunder fra Abbas, som han gjorde i 3 kampe i træk i august. Han har også lavet mig. Glimrende ellers indtil nu på bolden. Bischoff bliver rykket ned. Straffespark til Brøndby. Han står til at skulle blive skiftet ud ved næste lejlighed. Vas sætter den sikkert ind til 2-2. De kunne ikke bruge ham som anfører, men de kan godt bruge hans iskolde. Rajovic. Det var meget tæt på. Han fandt Suzuki, som faktisk var kommet foran sin modstander derinde. Her kommer Nikolaj Larsen også på. Vas ligger på kanten. Fiskorn samler op. Rajovic! Brøndby kombinerer sig. Super smukt igennem. Og Rajovic, den tidligere akademispiller, scorer for første gang tilbage i Brøndby-trøjen. Nu som en af de... ...været med i, siden han forlod Brøndby i 2018. Der kommer Bakis fra Silkeborg. Han kan ikke rigtig finde balancen, men der er heller ikke noget straffespark ifølge Ardin Uslu, som slår ud med armene. Han fratager en oplagt scoringsmulighed uden et forsøg på at spille bolden, og dermed rødt kort. Tony Adamsen trækker tiden, sparker bolden i kassen, og Superligaens topscorer sørger for, at der står 3-3 på tavlen i en helt utrolig Superliga-kamp. Sebulonsen. Suzuki. Kleiber. Larsen kommer skidt ud. Suzuki. Kleiber. Suzuki. Suzuki med en fin afslutningsmulighed. Brøndby er ikke lige så mange på banen som Silkeborg, men de er mindst lige så godt med, hvis ikke lidt bedre. For de blåklædte gæster. Suzuki. Brøndby trykker på, trods undertallet. Dumt sted at miste bolden for Silkeborg, der gør det svært for sig selv lige nu. Suzuki bliver skudt afsted. Larsen er ud af sit bur. Et godt spillet af Wallis, og godt taget med af Suzuki. Rajovic brister sig løs i venstre side, men Suzuki træffer en Kleiber. Yuito Suzuki. Suzuki på stangen! Larsen kigger bare efter den, og Brøndby er et hestehår. Amen. Og bringer sig foran igen. Det må være, fordi han prikker dem ind til træning, gætter jeg på. Rajovic. Divkovic. Det bliver faktisk ham, der er Rajovic til sidste af. Lidt tidligere her, det kan give balladen. De får ikke mere. Der bliver fløjtet af efter et festfyrværkeri af en Superliga-kamp her.